Hej og velkommen til en ny sæson af Inside the Box. Jeg hedder Mads Emil, og jeg har overtaget værtsrollen for Kenneth. Og for at det ikke skal være løgn, så er vi faktisk hjemme hos Kenneth i dag i afsnit 1 af den nye sæson her. Kom med herind, der sidder Kenneth og gemmer sig. Vi kommer ind, han har låst os ude. Nej. Jeg er bare ikke stærk nok. Okay, han har ikke låst os ude. Goddag. Så Kenneth. Hvad så? Velkommen til. Ja, tak fordi du måtte komme, mand. Selvfølgelig. Det er optur. Ja. Prøv lige at komme med ind i Kenneths man cave her. En hver mands hede drøm her. Alt fra pistoler til Supremes bedste. Prøv lige at fortælle os, hvordan du har fået lov til at få sådan et rum her først og fremmest. Jamen, det har været meget fedteri for kæresten og sådan noget. Men hun så godt, at jeg havde masser af lort, så hun ville helst ikke se på det, så har jeg fået lov til at få et rum, hvor jeg kan stashe det hele, ikke? Det er i orden, mand. Ja, det er virkelig dejligt. Jeg ville gerne have haft et fladskærm her, så jeg kunne spille Fortnite eller sådan noget. Ja. Men det har hun så sagt nej til, fordi så ser hun meget det. Okay, det er måske ikke fair nok, men vi skal snakke lidt om dine sneakers jo. Jamen, det skal vi. Og du har jo været med hos Reset nærmest helt fra starten af. Ja, altså det er jo meget sjovt, min historie med Reset og den måde vi er forbundet på var faktisk, fordi vi havde nogle fælles venner. Jeg kendte Kasper og Mathias, som står for butikken nu, butikkerne. Ja. Og de havde brug for en fotograf, eller faktisk ikke brug for en fotograf, de havde brug for nogle billeder i butikken. Okay. Og så kom jeg ind til et møde, og så fik jeg mødt Kasper, og vi fik snakket lidt nogle ting igennem, så endte det faktisk med, at jeg hjalp dem med at skyde. Dengang der foregik det jo ikke så meget på webshoppen endnu. Så vi er helt way back, hvor man ikke brugte hjemmesider og webshop, det var mest Facebook og sådan nogle ting. Ja. Så jeg hjalp dem med at starte, hvordan de selv kunne tage billeder, i stedet for at de skulle hyre en professionel fotograf. Og så lige pludselig så endte det faktisk med, at jeg stod for nogle af de første billeder. Plus at jeg stod nærmest i butikken i 1,5 år, næsten gratis. Bare fordi jeg troede så meget på brandet, og som I kan se i dag, så er det jo en butik i hver storby i Danmark. Ja. Så man kan godt sige, at jeg har været der fra starten af, og også har haft lidt at gøre med Reset. Og jeg er pisse stolt over, at drengene er der, hvor de er i dag. Ja. Og hvordan har du altid været sådan sneaker interesseret, eller er det bare noget, du byggede op? Jamen det er nok lidt noget, jeg har bygget op. Jeg har ikke sådan, altså jeg har været interesseret i sneakers i, det ved jeg ikke, det er ikke på samme niveau som dig, men i hvert fald 7-8 år. Og det har altid været lidt de flade sko. Jeg har været rigtig meget sådan lidt til nogle skateboardsko, sådan de flade og ikke så meget løbesko. Men så i og med, at jeg så på et tidspunkt blev ambassadør for Adidas, så var min interesse endnu større for det. Helt klart. Men selvfølgelig det ambassadørskab, som man har i Danmark, er selvfølgelig lidt løs, så jeg kan sagtens stadig gå i Nike, hvis jeg har lyst til det. Men også bare for at vise loyalitet, så bruger jeg mest Adidas og køber også de fleste af mine Adidas-sko. Ja, men det skal vi jo snakke om en masse her. Altså, vi kan jo ikke undgå, nu når vi lige har kigget lidt rundt inden kameraet kørte, at der er jo, hvad skal jeg sige, 90% Adidas? Er det måske 95% Adidas? Ja, jeg vil næsten sige 95, der har jeg ret i. Jeg har lidt Nike, som jeg har af praktiske årsager. Jeg har det der Jordans her, nu kan jeg ikke nå det op. Lad os lige se, om jeg kan nå det. Sådan noget her. Ja, okay. Ja. God Jordan 11 her. Yes, og den bruger jeg faktisk bare som vintersko, fordi at Timberland og alt andet, det gnaver min ankel. Dem fik jeg af min ekskæreste, så dem har jeg bare holdt ved og bruger dem rigtig praktisk bare til vinteren. Og de er skide gode at have på. Der kunne Adidas godt lige steppe op deres game i forhold til vintersneaks. Og så har jeg så, som jeg sagde, jeg er ret vild med skatesko, og især SB. Og dem har jeg så primært bare fordi det er Supreme collab. Okay. Ja. Så det er bare en god SB Bruin her. Ja. Nej, det er faktisk en blazer, undskyld. Blazer Low. Det er bare en blazer, ja. Fra 2016. Så, det er også fresh, fed farve. Ja, jeg byttede faktisk til et par Yeezy. Jeg går ikke så meget op i Yeezy-sko, som jeg gjorde i starten. Jeg synes lidt hurtigt, den døde ret hurtigt, synes jeg. Ja. Men du var rimelig sådan, du fik stort set alle sammen, ikke? Jo. Men du har skilt dig af med dem, eller? Jeg har kun et par tilbage, som er den her, som er de nyeste. De er også fresh. Det er dem, jeg synes, der er mest fresh lige i BT. Også selvom de ikke er så, limited, så synes jeg sgu stadig, de fået dem.
Bare nogle stroppede bukser, så er de joggingbukser, så kan meget nice på, eller shorts. Jamen, helt klart. Ja, så den bruger jeg en gang imellem, men det er ikke altså min kærlighed, som du nok kan se, er nok Ultra Boost. Ja. Og dem har jeg jo så en del af. Det må man sige. Ja, det er ikke altid, fordi jeg er gået op i, at det skulle være, sådan noget, rigtig limited og svært at få fat på. Jeg har givet simpelthen ikke brugt for meget tid på det. Og så jeg bare har købt de Ultra Boost, jeg kunne igennem Reset. Har der nogle få stykker, som er okay limited. Ja, lad os prøve at kigge på nogle af dem. Dem her. Wow, skal vi herop. Kan du få det hele der? Dem her, som jeg også... Heldigvis også det, der gør, at jeg arbejder for Adidas, ikke bare som ambassadør, men også som fotograf. Det gør, at nogle gange, at jeg har nogle hookups. Så de har også nogle af mine gode plugs, og dem har jeg. Dem her. Dem fik jeg via Adidas, som også er okay svært at få fat på. Helt klart. De er også fresh. De er mega fresh. Jeg synes, de er mega nice. Så var det nice kicks, ikke? Jo. Ja, de er super fede. Tie-dye. Og du går i dine sko, kan jeg se? Ja, altså der er ikke noget der. Jeg går efter mine sko. Der er ikke nogen... der er ikke noget i orden. Det er fandme lækker. Men hvad er det ved Ultra Boost, som er noget særligt for dig? Jamen, altså, jeg er meget simpel dyr. Ja. Så conveniency og komfort er det vigtigste for mig. Og det kan man sige, Ultra Boost er ligesom helt det går ud på, og bare nemt at få på. Jamen, Kenneth, lad os lige se, du nævnte både Kith og noget andet lir hernede. Igen, kæmpe stor tak til Adidas selvfølgelig. De er også dem, der har hjulpet med dem. Er det rigtigt? Shit. Yes. Adidas, ring lige til mig, hvis I kan skrive. Og det var også de her Kith, som jeg har været rigtig ivrig med at gå i. Og de er også godt slidte efterhånden. Altså som sagt, jeg bruger alle mine sko. Ja. Og jeg bruger dem til de ser smadret ud. Eller til at blive træt af dem. Det er super fede. Og det er super komfort med den her sok her. Ja. Altså jeg er virkelig glad for, at jeg går bare lige farven på den og også colorwaysene på dem. Skal jeg bare i gang med noget cleaner? Ja. Jeg er bare doven. De kan sagtens leve. Fuldstændig. Og så igen her et par Neighborhood NMD. Fik dem også i god tid, før de landede butikken herhjemme. Ja. Jeg elsker broderinger her. Ja. Super jeg føler lidt, at NMD-hypen døde lidt efter den her. Eller lidt før. Men dem her synes jeg bare har været... At det ikke føles som NMD. Også fordi de var så fede. En colorway og de små detaljer med tierskinnet her. Broderinger og sådan noget. Ja. Så dem var jeg også sindssygt glad for. Det kan jeg godt forstå. Hvad er dit yndlingsbar? Jamen det har jeg lige fået, så jeg skal lige huske at sige skud til Mathias Ong, som også er for Reset, inden han bliver helt, hvis jeg ikke giver ham en shoutouts. Jeg skal helst give ham en shoutouts, så bliver han helt... Og det er, dem har jeg lige fået, Futurecraft 4D. Wow, okay. Dem har jeg også på til Distortion. Wow. Ja, det er sgu lige meget. Og dem er jeg rigtig glad for. Okay. Det er lidt the grail for mig i hvert fald. Jeg har kigget på dem her siden OL i Rio, hvor jeg var op og besøg. Jeg var på arbejde i Rio under de olympiske lege, hvor jeg så fik en invitation af Adidas for at komme op og kigge på deres base der. Og der så vi det her par. Det er selvfølgelig ikke præcis det her par, men den er den første version af det, fordi at, de bliver givet til Family and Friends. Og især deres OL guldvinder fik et par af de her 4D. Så derfor siden jeg har bare cravet dem, og så fik jeg sat Mathias i gang til at lave en lille research. Og se om han kunne skaffe dem til mig, og det var så tæt på, at han selv beholdt dem. Og jeg bare siger, dude, du kan ikke hvad måtte du slippe en okay fair pris, eller? Ja, 7.350. Hvor det altså giver for et par sko, det er det dyreste. Det er det dyreste, det er de fleste penge, jeg nogensinde har givet for et par sko. Ja, men det skal siges, at jeg solgte et par first gen Pharrell Human Race, de røde, til 4.000, og solgte jeg et par Human Race Oreo til 1.000 kroner, så jeg føler lidt, begge sko som jeg sagt faktisk har fået, så jeg føler faktisk lidt, at jeg kun givet 3.200 for. Og det er faktisk sådan en retail price. Det er en meget god måde at få ens hoved til. Så kan man ligesom tillade sig at give rigtig mange penge om nogle ting, man rigtig gerne vil have. Og de andre to par sko, dem brugte jeg alligevel ikke. Nej, så det fair nok. Så altså, de koster $300 i retail, mener jeg. Futurecraft, og jeg tror, de blev udgivet 1 eller 2 gange. Jeg tror, der er 5.000 par eller andet. I SNS blev de solgt, tror jeg, og hos Kith
Okay, ja, men det kan jo passe, det er sådan noget der. Der er sikkert nogle af jer derude, der nok skal... Det er jo også lidt usikkert, om de kommer igen, og... Ja, jeg tror ikke, den her model kommer lige foreløbig, men jeg har set en masse. Der kommer 3-4 versioner, som allerede har været der i de her 4D printet sol. Ja. Så det er de 5 ret fresh. Ja. Godt, hvad har du ellers, du vil sådan fremhæve? Så har jeg selvfølgelig også de her Ultra Boost Uncage Haven her. Altså de er jo brugt i sko her. Og der er en rigtig fed historie i forhold til, eller en lidt sjov historie, det var at jeg fik dem en måned før de blev released i hele verden. Eller de blev released en måned i, hvad var det, Taiwan eller Thailand, en måned før andre steder. Og så var jeg i New York, hvor jeg skulle lave noget arbejde med Shaka Loveless. Hvor jeg gik rundt i dem her, og folk turnede, altså de kiggede godt efter skoene, og spurgte, hvad jeg havde fået med hende, og sådan noget, og sagde, jo, jeg er ambassadør for Adidas, så jeg får tænkt lidt før. Så det havde de ret gode griner nu. Nej, så går og kalde. Ja. Så... Vi skal også høre lidt mere om, altså hvordan kan det være, når det hele der Adidas ambassadørskab, er det også noget med dine fotografier at gøre, eller? Det har primært noget at gøre med mit fotografi. Ja. Jeg har været hos Adidas i, hvad var det jeg sagde, 5-6 år eller sådan noget. Lige inden alt det her sociale medie halløjsa kom på banen. Og der blev lavet en video, så har jeg sådan set bare været hos dem siden. Har lavet et enkelt job for Puma, da jeg skulle ned og lave noget for Puma International, hvor jeg skulle fotografere det italienske landshold. Hvilket var en kæmpe oplevelse. Ja. Og det har så været det eneste, jeg sådan lavede, som er hvad hedder det, international. Okay. Hvor Adidas har mest foregående her i Norden. Og så skyder jeg en masse social content og fotograferer nogle af deres atleter, Pernille Blume for eksempel og sådan noget. Det er klart. Og så har jeg også de her, som jeg faktisk synes er lidt klassisk, men nok ikke så hyped hos de unge. Som er de her to her. Okay, så jeg kan få det hele uden lortet vælter. Næsten. Det går sgu nok. Sådan her. De her Superstar Undefeated. Lidt på en samling. Tak Adidas. Yes. Som jeg heller ikke kommer til at bruge. Det er ikke Superstar, ikke lige min sko-agtig heller. Men som jeg er rigtig glad for egentlig bare at have en del af min samling. Det er også fresh. Er du Bathing Ape fan? Jeg har været, men jeg synes godt nok det er lidt for crazy. Ja. Især for en som mig i 34 år. Ja. Men jeg synes de er mega nice, og bare fedt at have en del af samlingen. Ja, det er super fedt. Hvad er det? Er det sådan, du siger du selvfølgelig med boost, så er det jo generelt sådan komforten og sådan noget, men er der noget særligt Adidas kan, som snakker til dig sådan, nu siger du ikke går så meget Superstars, men Adidas som brand? Jamen jeg tror bare godt, jeg kan lide historien, og den måde de er kommet frem på, stormet frem på. Men også bare, at de har været med til at lave så mange collaboration med forskellige artister. Pusha T og nu også Drake, eller det har vi ikke helt confirmed nu, men Drake og Kanye West, og hvordan så en kunstner som Kanye West kan nærmest ændre hele deres, deres omtale og få salg til at stige. Hvilket jeg i hvert fald tænker, at det er Kanye West, der har været med til det. Men også bare, at det deres familie for mig har været en kæmpe støtte i min karriere også, og bare har været der til at support mig i de ting, jeg laver fra starten af. Så det er også bare ikke, det er også bare sådan andet ud over brandet, men også de folk jeg arbejder sammen med. Så det er super fedt. Fedt. Så det er. Hvad med sådan fra helt der, fra dengang du startede i Reset og udviklingen, altså man kan sige sådan dengang da du startede der tænkte man, okay, sneakers skal ikke blive større, og så blev der alligevel større og større. Hvad synes du om den udvikling, der har været i? Altså jeg tror helt sikkert mig, Kasper, Mathias og de andre drenge, der er en del af Reset, altså havde vidst på en måde, at Reset vil komme frem. Så jeg synes, det er sindssygt at se fra for eksempel fra vores tid af, hvor det var lidt nemmere at få fat på tingene, nu i dag er pissesvært. Men jeg kan også godt forstå, at nogle af de unge står i kø for at få de sko og lave en forretning ud af det. Altså, i dag handler det jo sådan set ligesom også at flash og tjene penge på egen hånd, og det må sige, at de unge mennesker er rigtig gode til det. Så ikke andet respekt for det, udover når jeg skal give så mange penge for sko, jeg rigtig gerne vil have. Men sådan er det. Men du har netop også selv, du har været en del af hele det her resale-marked, fordi du har nævnt, så har du solgt her for at købe her, og er det sådan,
Er det noget, som du sådan, synes er en fed ting, det her, alle de her Facebook-grupper, og måden man sådan kan shoppe rundt for ligesom at få råd til noget andet? Og... Ja, altså jeg synes, det er super fedt. Altså jeg vil ikke kunne få fat på de her sko, hvis der ikke var en resale-marked. Altså, fordi at det bliver kun solgt i butikken i New York. Så for mig, hvis jeg ikke var der at stå i kø, så vil jeg aldrig have kunnet fat på dem. Nej. Så jeg synes, resale-markedet er god på den måde, at tingene er tilgængelige for en. Ja. Man skal bare betale det ekstra for. Det er så det downside, men... Altså, man rigtig gerne vil have det, så... Ja, altså, så synes jeg, altså... Det er jo en dagsløn, hvis man skal stå og vente i en kø alligevel. Ja. Så jeg synes ikke, det gør noget, der er resale. Folk gør det mere eftertragtet. Det gør det også lidt til de sko, som jeg ikke bruger, har den samme værdi, eller det over. Ikke? Ja. Og det er samme med min Supreme-samling. Ja. Jeg er sådan lidt samlet dude. Der har jeg jo masser af alle mulige mærkelige ting. Det kan jeg jo. Og Supreme, Bear Bricks, min couchfigur, alt mit skydehalløj. Ja. Så ja, altså det er fedt for mig at tænke, at selvom jeg har brugt så mange penge på det, så mister det ikke værdi på en måde. Men det er selvfølgelig ødelægger det, men altså, det hører bare til, hvordan man selv passer ordentligt på tingene. Er der noget, som du sådan har i sigte i fremtiden, du skal have af nærmeste fremtid? Ikke sådan specielt. Jeg tager det lidt på gefyldet, hvad der kommer. Ja. Jeg er blevet bedre til at ikke bare skulle have ting for at have ting. Og det har det måske også noget at gøre med, at aldrig noget. Ja. Men jeg kan godt lide at samle på ting. Og det er mest dem, som dutter og sådan noget. Ja. Så der er ikke en eller anden sneaker, det der er på vej, du ved, en eller anden særlig boost, eller? Jamen, jeg tænker i hvert fald godt, at jeg kunne tænke mig at prøve at få fat på Alpha Edge. Men jeg ved ikke lige, hvor tilgængelig den er her hjemme i Danmark, eller om Reset den overhovedet får det. Det håber jeg, de får. Ja. Men ja, det er super fresh, men ellers så plejer Adidas altid at være tilhjælpelige. Tilbøjelige med at hjælpe mig med at få fat på nogle af de sko, jeg gerne vil have. Og vi kommer ikke til at se dig stoke over en eller anden Air Max 1'er, hvor du tænker, nej. Jeg var tæt på med Vapor Max, hvor jeg lige skulle prøve at se, hvad fanden hypen gik ud på mig. Det var sgu ikke noget for mig alligevel. Fair. Ja. Det er loyalitet over for The Free Stripes, vi har med at gøre her. Fuldstændig. Jamen Kenneth, det har været en fornøjelse at lige se, og det gik meget godt. Tak fordi du måtte komme. Selvfølgelig, altid. Hvad hedder det? Jeg hopper bare derudad. Så lige mine ting med, og så snakkes vi bare ved. Check. Ja, det er fedt, kan vi snakkes.